What's up guys, jeg er Daniel Darling, og i dag skal jeg spille How to Survive med Freebuild Gaming. Det er så et zombiespil og survival spil, som I kan se her på allerede startscreen, så ja. Det bliver måske en ny episode, som mig og Freebuild Gaming skal spille. Hans Freebuild Gamings link vil være nede i description, og ja, så håber I nyder videoen. What's up guys and peoples? I dag spiller vi How to Survive, og jeg spiller sammen med Danny, mig. Okay, Danny Darling. Okay, så lad os begynde det her. Vi har ikke spillet det før endnu, bare så jeg ved det. Ja. Så let's ready up, bro. Vi kan gå lidt af spillet, det er ikke sådan det hele, så yeah. Yeah. Let's see how this goes. Prøv at se de der hoveder dernede i hjørnet. Yeah, that is some creepy shit, bro. Det er ligesom prøv at give mig en blowjob eller noget. Okay, That was some creepy shit, bro. Okay, lad os begynde. approximate time. Oh shit. Vi har lige været totalt drunk. Ja. Okay. Hvor er mig? Hvor er mig? Lars han er åbenbart, hvad hedder han? Jack. Og jeg er en, der hedder... Jack. Der er en fugl. Jeg hedder Kenji eller sådan noget. Okay, Space og Boosterman. Come on, motherfucker. Okay. Hey, you, please. I was attacked. I'm exhausted. Okay, skal vi bare skip? Lad os bare skip, ja. Okay, vi skal finde sådan nogle medical plants. Okay. Jeg tror, jeg skal trykke A for at skip starter jo. Nej, du skal trykke enter. Hver gang jeg løber, ikke? Og så føler jeg mig som Sonic. Oh shit, der er her. Jeg fandt lige en. Kan vi Hvor meget skal finde? Nej. Jo, what the? Lad mig komme ned! Vi skipper det hele bare selv. Jeg har fået en pind, du bare ikke. What? The fuck? Okay, da vi tror, vi skal smøre nu her. Lad mig se. Vi skal finde hans venner, altså Ramon eller sådan. Det er der har våben, så. Se, der ligger masser af ting her, jeg kan bruge som våben, men hun bare giver ikke at tage det. Ja. What the fuck? Yeah. Nej, det er ham, han snakker. Introduction. Greetings. If you are reading this, you are probably afraid for your life. You will be lost and hungry. And if you have not already, you will soon encounter the many zombies who live here. Please, stay positive. The situation is desperate, but not lost. Thanks to my survival guide, you will get through this. My guide is a thorough training program to help you survive the most extreme environments. It contains all you need to combat the zombies. Good luck, and see you soon, survivor! Remember, unarmed combat is useless against these monsters. Always use a weapon. Kick them asses! Oh, wait for me! Die, motherfucker! Hey, Danny. Good luck, bro. Kick them asses! Smack them, spank them! Spank them like you do normal. Oh yeah, right there. Yeah, brave boy. Okay, vi skal helt over til ham. Det var nok derfor, man ikke kunne slå. Starten med what the hell was... Healing? Hvad? Er det trickser? Nej, jeg tror det er noget man kan craft. I don't know. Jeg fandt nogle healing plan. Die! Så lige det der. Jeg har noget våben, jeg er totalt useless.
finde våben herinde. Det sted. What the fuck? Jeg brækker hans ben. Kom på. Der er mange. Oh shit, good luck, bro. Bro, don't leave me. Oh shit. Så jeg vidste, jeg skulle have våben. Jeg kan finde den. Kill him. Så du det, mand? Den er bitch. Der er en bitch, der løber efter dig. Oh shit. Ja. Boom. Sådan der, ja. Så er de døde. Hvad fik du? Hvad fandt du? Oh shit. Hvad fandt du? Det er E for åbne inventory dig. Okay, løb igennem alting. YOLO bitch. Jeg gør ikke. Okay, kom nu. Ham der mand har lige noget. Oh shit. Oh, what is that, bro? What is this? I don't wanna die now. Die, everyone. Man kunne godt lande herovre. Jeg tog et... Shit. Oh my god. Jeg står stille. Jeg lå. Man kunne godt lande her. Jeg tror du tog det, eller sådan noget. Man kunne godt lande her i hvert fald. What is that? Ja, jeg tog ingenting. Jeg kan droppe det her. Her, jeg fandt heal ting. Godt. Her, tag den her. What is this? Ja, jeg dropper det til dig. Kom. Jeg har fået en healplant. Hvordan bruger jeg den? Help me. Det tror jeg cool. Hvad der? Shit. Hvad laver du? Jeg kom til... Yeah. Yeah, baby. What you gonna do now, baby? Yeah. Skip det. Skip det. Vi behøver ikke at stoppe. Jeg fik en machete. Ja, jeg må ikke få den. Nej. Jo, må ikke få den. Jo, så drop. Gå E. Jeg ved det godt. Fordi du har mere strength. Ja, lige præcis der, hvor skal jeg have den. Ja. Hvor den? Hvor der? To sek. Det er rigtig fedt spil der, altså. Så vi kan godt pushes. Ja, det er fordi du har en machete. Yeah, that's right. Hey, der er en ting her. Nej, det kan man ikke tage. Kom. Shit. Vi kan unlock et skill, hvor vi kan lave ild. Ja, jeg har unlocket. Tænder ild. Okay, der er om natten, ikke? Ja. Så kommer der sådan nogle monster. Så kommer der sådan... Ja, det var snart. Så kommer der sådan nogle monster. De kan ikke tåle lys. Så derfor skal du bruge din lommerlygt. Jeg har ikke en lommerlygt. Det er meget fækken, tror jeg. Du må godt beholde den, altså. Bare... Så skal man lyse på dem, så bliver de bange. Hey, Danny! Hvad? Hvis du går ind i dit inventory, og så kan du til inventory, og så skal du trykke den her pil der, og så kan du gå ind. Så kan man unlock skills, og så kan du stats. Ja, det ved jeg godt. Tak. Vi skal have craftet... Nå, her! Nå ja, det er sådan, man gør. Ja? Tror jeg, hvis... At... Hvorfor kan jeg ikke gøre sådan her? Okay, tag den der, og så combine. Og så skal du trykke rock. Og så skal du trykke den der. Og så combine med den der. Ja, baby! Jeg har en økse. Det er godt, den holder du bare. Jeg har en machete. Okay. Så kan jeg også smadre træer nu. Okay, lad os... vent lige, kig på mappen. Vi skal tilbage til med luderen. Vi glemmer det. Nej, lad os smadre den hurtigt. One hit, what the hell? Kom, lad os gå ned. Jeg tror øksen er bedre, så... Ja, det er nok klart. Okay, bare skip. Good, thank you. Jeg har fået en flashlight nu. Jeg har også fået en flashlight, tror jeg. Nej, jeg har ikke fået en flashlight. Se. Okay, kom så. Til den her vej, tror jeg. Nej, vent lige, lad os se. Tryk tab. Okay, vi kan trække vand. Jeg ved ikke hvorfor. Men... Nå ja, der er vand herovre. What the hell? Oh no. What is that? You want some? De døde alle sammen, what the hell? 2 hits, man, så dræbte jeg en zombie. Hvad smadrer de her træer?
Nej, min håber hurtigere end din. Ja, din machete. Oh! Oh! Ah! Fuck us! You want some? You want some? Yeah, you better run. Ej, vi kan drikke vand. Kom, vi drikker vand. F. Nå. Okay, nummer 1, 2, 3, dig. Nummer 1, 2, 3, nej, 1 og 2 kan du skifte dernede. Når du trykker 1 og 2, skal du skifte dernede. Jeg kan ikke skifte noget sådan noget. Jo, nå, det vil du ikke have noget, tror jeg. Jo. Jeg synes, det er mega bøsse, hvordan man slår. Ja, animationen er ikke fuld. Kom. Det må til, vi får pistoler. Kom herop. Ja, så kan du lægge flashlight på. Nej, jo, flashlight. Og så må de onde der. Oh shit, jeg har fundet special white plants. Jeg ved ikke hvad. Man kan ikke smadre den der, fordi det er jern på. Lad os se. Der dyr! Dø! Bitch! Ramte du den? Jeg ramte den en gang. Vil du have en økse også? Ja. Den er meget bedre end machete. Og jeg fandt en special blue plant også. Ja. Jeg fandt special white plants, tror jeg. Okay, Jo, har du en pind? Ja. Okay, kom. Burde vi ikke kunne finde hende her, når vi hugger det her? Nå ja, det ved jeg ikke. Lige meget, kom. Nej, den er okay, vi skal helt derop dig. Kom. Wow! Jeg har gang købt mit hoved, og så der ikke kommer nogle zombies. Din hoved. Du dræber mig! Du er lige død! Du dræber mig. Du står foran mig hele tiden. Fuck. Jeg healer. Boom. Det bliver nat nu dig. Shit bro, det bliver nat. Det er jo hyggeligt om natten. I ain't scared of nothing. Det bliver uhyggeligt, fordi du skal lyse på de der monster, så bliver de bange. Kom, lad os drikke vand. Hvad er det her for noget? Open. Det er safe house. What the fuck? Jeg tror det var safe house, man. Kom ind. Ja, det er også det. Vi kan sove her. Okay. Jerry can. What? De kom ind her, de kom ind bagfra. Bro, vi bliver nødt til YOLO det her. Okay. YOLO! Jeg er der. Pas på. Die, you mother. Jeg er ikke der YOLO med alle sammen. Die, you motherfuckers. What the fuck? Nå, er det måske fordi det er clean nu jo? Yeah, maybe. That's why. Så hver gang det er rød, så betyder det, at der er zombie rundt omkring, hvis det... Ja, måske. I don't know. Lad os drikke noget vand. My god. Jeg har en flaske. Så kan du fylde den op. Nå, ja jo. Jeg har 2 flasker. Så... no. Hvornår ved man, hvornår man har brug for vand? Det ved jeg ikke. Jeg tager på alle mulige. Jeg ved ikke, hvad jeg er på. Okay, tryk Q. Jeg tror, du sagde, du godt. Nå, vi skal tilbage til ham manden nu, fordi vi har gjort det der nu. Nå, det er fordi, jeg skal tage det her jerrycan jo, fordi ham manden, han har en båd. Hvad laver du? Bare smart, så lav lys for dig. Go. Oh my god. Bro. Det er sådan creepy shit, jeg dør det med. Hvad laver du? Hvor slår lyset? Det gør det bare værre. Kan du se de der monster? De shit, man, what the fuck? Kan du se, de bliver bange for lyset? Fucking die, motherfucker. Jeg dør dem lidt, mand. Sådan nogle skeletter, man. Så lad mig gå først. Se her. Shit. Du går næste gang så dør jeg. Den kommer ikke til at blive næste gang. Men det er jeg, som jeg død! Okay, lad os bare løbe tilbage. Okay, løb ind. What the? That was creepy. Lad os lave bål, jeg kan lave bål jo. Kan jeg ikke? Yes. Nej. Jeg dør. Du dræbte mig. Oh my god. Du døde også. No. You being serious, bro? Du er dig. Lad os check på det. Nå, kom. Så er det der. Hvad skete der? Hvad skete der? De der zombier der, de fløj. Kan du se dem? Nej, jeg kan ikke se dem. Det er jo ikke de zombier, der er zombier, står lige her, der laver ingenting. What the fuck? Men mig står de zombier bare i stille, ligesom ting, de står stille. Her kan du lave et eller andet. Wooden bow. Jeg kan lave en bue. Skal jeg?
Hvordan Okay, laver jeg det er mig, der kan lave en. Skal jeg lave en? Har du tråd? Ja. Og giv mig tråd, så laver jeg en til dig. Oh shit. Der ligger tråd lige her. Ja. Pas på mig lige. Så jeg laver lige en tråd til dig. Jeg kan høre zombier. Og jeg kan godt lide, ved min skærm er en zombie lige bag dig. Jeg tog zombier lige bag dig, der står helt stille. Her, du har en bue i din inventor. Yi! Oh! Chuck it, bitch! Nej! Bær ham op. Du bærer ham op ligesom baby. Yeah! Okay, okay. Det er som creepy shit, bro. Oh, det fik 20 godslag. Jeg skal nok holde din ryg med lyset. Så kommer der ikke nogen bag dig derinde. Yeah, come at me, bro! Oh shit, der er noget her også. No, bro. Kom nu hurtigt. Yeah. Og hvad laver du først? Kom nu. Give me something. M potion. Oh shit. Oh, what you gonna do now? Hvad laver du? Så er det ikke det? What? Nej, der Kan du se slår det? ud. Bag dig. Den! Yeah! Come on, bitch! Yeah, you better run back. Så kan du se det? Nej, du står ude i luften, du ikke? Mig? Ja. What the fuck, der er en el lige der. What the hell? Jeg dræbte lige en el. What the fuck? Come her, bitch! Okay, lad os gå. Bas! De løber væk. Vi skal tilbage til ham, om jeg er der. Bro! Yeah! Kom! Kom, skynd dig. Fucking løber hele tiden, mand. What the fuck, hvad laver vi? Vi skal ikke den vej. Det er dig, der styrer på kortet. Vi skal bare lyse på dem en gang, så bliver det bange. Vi skal den vej. Ja, bare løb, Danny. Vi spiller ikke... Bro, there's too many zombies. Vi er til rush igen, Danny. Bare vis meget hinanden, så det er okay. Fuck hold this op. shit. Fast. Okay, vi skal den vej. Bro. Det er der, der slår mig. Ja, jeg lyser. Det er en kræft. Kom nu, no. Du kan bare løbe igennem det hele landet. Ja, bare løb. Kan du ikke løbe? Nej, jeg er totalt low. Jeg døde, mand. Løb. Lad mig bare sig selv. See you later. See you later, alligator. Shit, I can't go. No. Lige foran ham der. Han står bare der og laver ingenting. Han står bare og kigger ud i luften. Run, bitch. I don't wanna die, I'm too young. Oh shit. Jeg saved you life, bro. Save. Die. Det var nemt. Jeg kan høre en zombie, eller bare ham der træver. Så bare gå i... vi kan bare... Oh shit, jeg vil gerne kigge på kortet. Okay. Vi kan da bare gå den vej, og så lige ud. Ja, det tror jeg også, vi skal. Jeg bliver slået tilbage fra den. I alt det tid tror jeg var dig fra starten af. Så stod jeg med de samme, så fandt ud af, at jeg er ikke dig. Okay, lad os se map. Okay, vi skal op herfra. Jeg mangler pile, så jeg ved ikke, hvad der var den. Oh shit, jeg tror det var en stor zombie. Hvad laver du, Danny? Ja, undskyld. Ikke noget. Okay, get a covert boat and get on this on his... der er flere islands! What the hell? Det er totalt stort spil. Kom, vi skal herfra. Se! Så ser jeg en sko! Nå, okay. Det var.
Hvis du holder space nu, skal du løbe langt sådan. Ved du det? Oh shit. Der er strusser. Der er strusser. Fuck, hvor er du hen? Nej, kom. Nej. Fuck det, jeg har ikke nogen pil, man. Så jeg vil gerne ikke have nogen pil. Vi skal op her. Jeg vil gerne se en strus. Vi skal op på en anden island. Ej, hvor sick, bro. Oh my gosh. Wow, der er mange islands. Shit. Det skal vi bare enden her. Og så, så hver island, så finder vi laver en ny episode. Ja, lad os gøre det. Så tak fordi I så med. Og ses i næste episode. Ja, bye bye.